Så. Okay, hvor er den der lille ting ovenpå? Er det noget, Så skal vi... Okay, så skal vi bruge det om lidt, nemlig. Under byretten. Vi skal bruge den der lille magnet her. Under byretten. Det forstår jeg ikke, hvorfor den kan være under. Og kolben stilles på en magnetomrør igen under ryggen. Så fokuser på det, så laver vi den her om. Det var den her, hvor vi skulle... Ja. Men Og forsigtigt skubbe. det har det været rigtig bare. Bare helt vildt. Jeg er virkelig bange for at hælde magneten. Lige var. Skal vi hente en magnet i? Nej, jeg vil ikke. Skal vi en magnet i kolben? Prøv lige at lave det. Kom. Vi er nødt til at lave den her. Det kommer i det er det, der tager lang tid ved den her. Okay. Yes. Og ved du hvad? Så tror jeg faktisk lige, at jeg anbefaler at sætte elektricitet ned i vasken. Men det vil helst ikke lægge sådan noget. Nej, det kan jeg ikke. Nå ja. Det kan jeg ikke lige tænke på. Men det er også... Hvordan er det, man får det ud? Det gør I ved at trykke på denne her. Skal det ned i Nu har vi så puttet den koniske kolbe op i magneten i kolben, og så skal vi så forsigtigt dryppe saltsyre ind i kolben, mens den er tæt. Skal jeg gøre det, du? Jeg ved det ikke. Okay, godt nok. Virkelig stille og roligt. 30 ml vand, det har jeg der. Stille og roligt, virkelig ikke tryk for hårdt. Nej, shit, what? Okay, Så kan det være med mening det hele. Prøv. Så, billeder. Sådan der. Hold den der, så den drypper. Ej, skal vi tage masker og handsker og alt det der Du på? får dårlige karakterer, fordi det er heller grimt. Og vi skal så stoppe, når den bliver rød. Du skal bare være vant til at gøre, at du siger noget. Det skal fylde her.